I PM5 version 5.19 er der mulighed for at lave tjeklister til aktiviteter. For at anvende tjeklister skal der tildeles rettigheder til de brugere, der skal kunne oprette og redigere i tjeklisterne. Du går ind under Værktøjer, Administration og finder brugergrupperne. Under Rettigheder er der kommet et nyt punkt, der hedder Opret og editere tjeklister. En anden ting, der skal tages stilling til, er om det skal være muligt at afslutte en fejl, uden at udfylde en tilknyttet tjekliste. Vil du gerne have det til at være påkrævet, skal du ind under Opsætning, Tjeklister skal udfyldes. Slår du den til, er det påkrævet at udfylde tjeklisten på aktiviteten. Du kan både tilføje tjeklister til opgaver og til de enkelte aktiviteter. Under Opgaver kan du se fanen Tjeklister. Her kan du vælge Editere tjekliste og tilføje punkt. Du kan tilføje så mange punkter, du vil. Når du er færdig, vælger du Luk. Der er nu en fremhævet knap, der hedder Opdater aktivitet tjekliste. Hvis du trykker på den, tilføjes tjeklisten til alle de åbne aktiviteter i denne opgave. Derefter vælger du Afslut redigering. Hvis det er en tjekliste, du gerne vil bruge igen, kan du oprette den som skabelon. Du trykker Editér tjekliste og vælger Opret som skabelon. Nu kan du gå ind på en anden opgave. Vælg Editér tjekliste og her vælge Opret fra skabelon. Her kan du se de gemte skabeloner. Vælg den relevante og trykke Opret tjekliste fra skabelon. Du kan nu igen vælge, om du vil have tjeklisten tilføjet til alle aktiviteter under opgaven. Du kan også tilføje en tjekliste til en enkelt aktivitet. Det foregår på samme måde som på opgaven, hvor du klikker på Editér tjekliste og får den samme menu op. Når en aktivitet afsluttes, skal det vælges, om hvert punkt er udført eller skippet, og der kan skrives en bemærkning ind. De samme muligheder findes, hvis du åbner aktiviteten, hvor der er tilføjet et faneblad for tjeklister.